Hej og velkommen til denne tutorial. I denne tutorial skal jeg præsentere jer for Ratebook. Hvordan det kan gøre det lettere og hurtigere at danne sig et overblik over, hvad og hvor meget du har til rådighed. Alle de oplysninger, du finder i Ratebook, er de oplysninger, du er vant til at finde i de andre planer i dit bookemodul. Men det, der gør det lettere her, er, at de er samlet, og du får et totalt overblik. Jeg kommer til at dele den tutorial op i 4 afsnit. Først en gennemgang og opbygning, og hvor og hvordan du kan bruge disse informationer. Hvad skal jeg gøre for at få de rigtige informationer med, som jeg nu har brug for? Jeg kommer til at snakke om Rarelink, også hvordan Rarelinks sættes op. Og til sidst så vil jeg vise, hvordan man flytter Ratebook op til toppen af planlisten. Nu er jeg gået ind i Bookie-modulet, og jeg har været over under planer, og der har jeg valgt Ratebook, for det er den side, jeg gerne vil bruge, når jeg skal ind og booke, og når jeg skal ind og se, hvordan ser det ud i huset. Her får jeg en hel masse informationer. Jeg har startet med at vælge nogle datoer. Her er den 9. til den 11. november. Her kan jeg se mine værelsestyper. Jeg kan se allotments, segmenter, point of sale, og jeg kan se mine Rarelinks. Rarelinks kommer vi tilbage til lige om et øjeblik. Med det overblik, jeg får, der kan jeg få alle de informationer om ledige værelser og værelsestyper, hvor meget der er solgt, hvor meget der er tilbage. Jeg kan gå herud og vælge i menuen, hvis der er yderligere informationer, jeg har brug for, eller noget, jeg siger, det har jeg egentlig ikke brug for, så kan jeg vælge det fra. Hver gang man laver ændringer i menuen her, der er også en tilsvarende menu her under produkter. Hver gang man bruger den og sætter en ny opsætning op, så husk at gå over og gem dine opsætninger. Så er det der også næste gang, man kommer ind. Men tilbage til vores topdel her på mine værelsestyper. Igen, jeg kan se, hvor meget der er solgt og hvor meget der er tilbage. Det, der springer i øjnene, det er her har vi udsolgt, og vi har forskellige online-kanaler. Det kan være Yield Planet, vi har firmaaftaler med eget login, og vi har nogle kampagnekoder og nogle kampagner, som står åbent til bookning. Det skynder vi os ind og lukke, og det gør vi ved at højreklik og trykke luk kanalerne. Vi kunne også forestille sig, at vi så siger, jamen vi vil gerne åbne for vores kampagner igen. Så kan man igen højreklik, og når man åbner, skal man jo altid huske at bruge den, der hedder med tidligere indstillede begrænsninger. Det er vigtigt, så man ikke bare åbner op i vildelse. Vi har fået lukket de værelser her, som vi ikke har til salg. Vi kan gå over og kigge på vores allotment, fordi der kan vi se, der står noget. Og her kan jeg så se, hvilket firma, der er ejermand til allotmentet. Skrive en e-mail til vedkommende og sige, at efter aftalen lukker vi nu for det allotment, på grund af, at der er udsolgt på den pågældende dag. Jeg kan gå tilbage igen og se her, at her har jeg ikke så mange værelser tilbage. Så jeg kan gå ind og kigge på min dagprofil og sige, den skærper vi lidt. Og det gør vi ved at klikke ind i den og vælge en anden dagsprofil. Og så skifter profilen ude i systemet. Vi kan gøre det for begge dage her, og skifter også til den højre profil her. Det er også her, hvor vi vil sige, at jeg har så let tilgang til alle mine informationer, så jeg kunne jo måske vælge midlertidigt at lukke mine online-kanaler. Jeg ved, der er meget travlt og meget få værelser i området, så jeg lukker nu her ved 11-tiden, og så ved 4-tiden, så går jeg ind og åbner igen, og så kan jeg måske skrue lige en tand mere på min prissætning, og på den måde optimere indkomsten på de forskellige værelser. Nu har vi fået lukket af, vi har fået trippet vores priser, og så ser jeg herover, at her har jeg en aktivitetsnote, der fortæller, at der er en 3-retters menu i restauranten. Dejlig laks, and og æblekage. Og så går jeg over mit Rarelinks og ser, hvor travlt har vi til aften i restauranten. Og der er booket 66 personer,
Når vi har den type arrangementer, så vil kokken gerne have, at vi ikke er mere end 120 personer i restauranten. Så jeg skriver her, maks 120 personer. Nu ved man både i bookingafdelingen og også i receptionen, at der kan maks være 120 personer til middag om aftenen. Det vil sige, at der er stadigvæk noget at sælge af, og der kan jo være kunder, der allerede har booket. Der kan man spørge ved ankomst. Kunne I være interesseret i vores dejlige morgen-aftensmenu? Eller vi kan sælge den ud til gaden for folk, der bare kommer ind for at få et godt måltid mad. Så der er god mulighed for at lave noget ekstra salg her. Hvis nu, at vi skal snakke om at booke, så lader vi den til på 2 dage, fordi vi kan ikke booke dage, hvor der er udsolgt. Men vi har en kunde, der ringer og spørger, godt have et værelse 2 dage, og her kan vi sætte antal personer. Den pris, der står nu her for en enkelt person, det er totalprisen, og lige så snart vi ændrer antal personer, og siger nu er vi 2 personer, så ændrer totalpriserne sig også hernede. Det er en totalpris inklusiv eventuelle arrangementer, som er knyttet til det pågældende produkt. Nu snakker vi med kunden, og han vælger at sige, at jeg skal bare have en overnatning, og jeg vil gerne have, at morgenmad er inkluderet. Så kan jeg gå herned i pensionstyper og vælge morgenmad inkluderet, og så får jeg de relevante produkter. Hvis kunden sådan er lidt mere vævende og siger, jamen hvad har du at tilbyde os, så kan vi gå herover i produkttypen i stedet for at sige, vi vælger nu ophold, vi vælger vores kampagner og vores events. Og så får vi nogle andre produkter op, som er mere relevant i forhold til, hvad kunden søger. Kunden har jo forespurgt på et dobbeltværelse, men det har vi jo ikke, fordi der er udsolgt af dobbeltværelser. Det kan vi se herovre i vores værelsestyper. Så vi opsælger ham til et lidt større værelse, til et superior værelse. Fortæller ham, at det er et dejligt værelse, der er lidt større, med en pragtfuld udsigt ud over fjorden og med en lille balkon. Kunden siger ja til det, så er det tryk på prisen, og så er vi i gang med bookingen. Og nu vælger vi AKT Hotel som vores kunde, og vi er allerede i gang med at lave booking. I den booking, der vil alt automatisk være skrevet ind med både arrangementer og planer og det hele. Og vi kan gå ind og kigge her. Der er booket i Superior Room, og det er der fra den 9. til den 11. Og herover der har vi arrangementlisterne. Vi går tilbage til værelset her, og fordi han synes, det er så et godt tilbud, så siger han, at jeg tager en kollega med. Og vi kan påføre et værelse mere, bare ved at gå ned og sige add line. Og så er vi tilbage igen, og så booker vi et værelse til. Nu er der booket 2 værelser, vi har totalprisen, og vi har det totale arrangement allerede skrevet i bookingen. Det kan være, at de vil have et lille lokale i løbet af dagen til noget møde, og så er det bare at gå og vælge lokaler, trykke add line, og så åbner det op, og så kan man så gå ind og sige, jamen vi finder det værelse, vi har brug for, og så booker vi det. Og det skal bruges fra klokken 15 til klokken. Ja. Det samme kunne vi gøre ved at gå over og booke bord. Det er også bare at trykke add line, og så bliver der booket bord. Der er et par enkelte oplysninger, der skal være en kontaktperson på, telefonnummer, eventuelt en e-mailadresse, og så er vi klar til at sende en bekræftelse og byde gæsten velkommen, og bookingen er overstået. Og systemet fortæller selv, hvad den mangler af informationer. Og det har vi så sendt ind her, og så er vi klar til at gemme og lukke. Se, det er jo sådan, man bruger Ratebook på den hurtige og nemme måde. Det giver mulighed for opsalg, fordi at man kan få et lidt overblik over her, hvad kan jeg skrue lidt på vores produktpriser ved at vælge en lidt bedre værelsestype, enten fordi vi ikke har værelset, eller fordi at vi har mulighed for at
styre prisen. Her er der et nemt overblik over alle de funktioner, som man kunne have brug for. Vi kan gå ind og se i vores restaurant, hvor travlt vi har. Skal vi pushe salget på middage, eller har vi mulighed for at tilbyde specielle arrangementer? Det kunne være til en gruppe, en mødebooking, at vi eventuelt kunne lave et kaffe-kage-arrangement nede i vores strandhus. Vi kan åbne og lukke vores online-kanaler, så vi ikke kommer til at sælge for meget, men så sandelig heller ikke sælge for lidt. Vi kan lave noter, så personalet, både booking og reception, er velinformeret om, hvad skal vi gøre. Nu nævnte jeg før, at man kunne sortere op i sine produkter, og hvilke produkter man skal præsentere for kunden, ud fra at vælge en pensionstype eller en produkttype. Først så har vi de forskellige produkter eller pensionstyper, vi kan vælge imellem, og herover har vi de forskellige produkttyper, om det skal være møde, firmaaftale osv. Det foregår ved, at man går i management, og så tager man en liste over sine produkter, og så kan man gå ind og sige, dette produkt, det vil jeg gerne have, at det dukker op, hvis man spørger om et produkt, der er inklusiv morgenmad, og som er lavet under en firmaaftale. Vi går ind og siger gem og luk. Vi kan tage et andet produkt, og så gå ned og sige, det her skal vi have med op, specielt hvis folk kommer og spørger om eksklusiv morgenmad. Gem og luk, og så kan vi gå over igen i Rainbook, og så kan vi sige, at vi vil gerne have noget, der hedder X morgenmad, og så kan vi se, nu dukker produktet op her. Vi kan gå over og se på den anden, som vi også sagde, den skal dukke op under firmaaftaler. Jeg sætter flueben, og så dukker den op på listen her. På den måde, så kan man ligesom optimere, hvilke produkter man ønsker i hvilken situation. Så det er lidt vigtigt, at man går over i management og sætter de parametre op, der nu engang er nødvendige. Vi har tidligere talt om Wearlinks, og Wearlinks, hvordan man kan se, hvor travlt vi har i de forskellige faser i løbet af dagen, fra morgen til aften. Man kan linke nogle af sine varegrupper og sine varer op til de forskellige tidspunkter på dagen, og det vil jeg vise jer over i management. Hvis vi går ind i varegrupper, og så finder vi den varegruppe, vi vil handle med, og her har jeg så et, der hedder tasting ophold, og der har jeg forskellige produkter i. Jeg går i advance, og så kan jeg gå herud og sige, at jeg vil tilknytte vores 6 retter der, den hører til dinner, og det gør vores 10-servering også, og vores 13-retters servering, og så har vi her noget snack og dumpignon. Den går vi ind og siger, at den hører til aftenserveringen, og så har vi ellers denne her, den kan vi sætte til vores dinner, og den eksklusive minmenu, den hører også under dinner, og så har vi kaffe og sødt, den sætter vi under vores aften, og så har vi champagne og kransekage, den hører også til under aften, og natmaden, ja, den hører selvfølgelig under natmaden. Nu har jeg tilknyttet varerne til Wearlinks, og går ned og siger gem og luk. Og når de bliver booket, så kan vi gå ind og opdatere i vores Wearlinks, og så vil vi kunne se dem, at der er sket ændringer heroppe tallene. Så det er den måde, man sætter Wearlinks op i varegrupper og varer. Skulle det nu være sådan, at jeres Wearlink Group ikke er sat op, eller I ønsker at lave ændringer, så kan man gå ind i Hotel Setup, i typer,
og ned i Wordings Group. Her er der dem, jeg allerede har i forvejen med morgenmad og frokost, eftermiddag, aften, middag og natmad og mit strandhus. Jeg mangler en, der hedder natklub, så jeg går ind og trykker ny, og så skriver jeg natklub, og den skal så have et sortnummer, og det bliver nummer 8 i rækken. Det skal man jo så huske, når man lægger dem op. Morgenmad, det vil jo altid være nummer 1, og så videre dernede af. Jeg trykker gem og luk, for nu har jeg oprettet min natklub. Jeg kan gå tilbage og åbne min readbook, for at se, at den er med på listen. Og når jeg åbner Wordings, så skulle den gerne ligge der, og det gør den også. Det vil sige, at den kan altså tilpasses efter jeres behov. Her til sidst vil jeg vise jer, hvordan I rykker Raidbook op til at være den, der ligger øverst i jeres bookingpaneler. Man starter med at gå i Hotel Setup, ind i Basis og ind i nummer 6, Booking. Når I kommer sådan et lille stykke ned på siden, cirka midtvejs, så finder I den her, der hedder Swap Room Types with Raidbook button. Og der skal så være flueben i, for at den bliver flyttet op. Så er det tryk Save and Close, og så ligger den øverst i jeres panel. Det var en hel masse information omkring Raidbook, hvordan Raidbook benyttes, hvordan det skal sættes op, og hvordan man kan styre det. Skulle det nu være spørgsmål til eventuelt brug af det eller opsætning, så henvend jer til TechHotel Support i vores daglige åbningstid. Ellers så siger jeg tak for nu, og håber I får fornøjelse af det.